navn det er Anna Christensen, og jeg er projektleder på Liaison-projektet ved FH Aarhus. Vi skal afholde vores kursus i forandringsskabelse og fremme af interkulturel forståelse her i morgen, og det glæder vi os super meget til. Kurset er rettet mod civilsamfundsorganisationer og etniske minoritetsforeninger, og det har fokus på, hvordan man kan skabe forandring ud fra et samfundsbehov. Så helt konkret så giver kurset værktøjer til, hvordan man vurderer en specifik målgruppes behov, hvordan man kan udvikle og udføre aktiviteter, som imødekommer det her behov, og hvordan man til sidst kan finansiere sådan et initiativ. Vi er jo selvfølgelig blevet ramt af corona, som så mange andre, så hvad der først var et fysisk fremmøde, er nu blevet et online kursus. Vi har måttet tilpasse det lidt til de rammer, der nu kan give plads til, at vi kan mødes. Og vi kan godt se, at vi har mistet nogle deltagere på det, fordi det er blevet online. Men heldigvis er der stadigvæk en del, som stadigvæk er interesseret i det her. Så vi starter op i morgen, og vi glæder os rigtig meget til at se de deltagere, der kommer.